Starter vi nu? Hej folkens, hej. Velkommen til Minecraft med SM FIFA Craft, og vi, som I kan høre på, eller måske kan høre, så er der måske en grotte hernede under vores hus. Fordi der er rigtig mange zombier, fordi... Det kan jeg så ikke, fordi jeg har så meget lyd til. Nej, så skru op. Jamen det... Men har du lige så meget lyd ligesom sidste episode? Nej, der er jeg mere. Nå okay, fordi det var fint nok. Nå, man skal jo høre det lige så godt, ligesom, ja. Okay, men der er i hvert fald en grotte, jeg tror der er en grotte nede under vores hus. Men det tjekker vi ikke nu, for Nej. i dag... Skal vi have mad? Ja, der skal vi få mad og jagt. Men I kan lige hurtigt se vores hus, det er ikke særligt. Hvad sagde du? Jeg skulle have gjort det så pænt man kan i eller i survival. Se, så er der bare I starten. en table, en seng, en ovn, og heroppe er der en chest, som I nok godt kan se, for den er lige der. Der er ikke. Og så er der en masse lort i, og jeg tager lige Jeg laver røræg, Mathias. Lad os lave røræg. What the fuck? Det burde de have lavet. Og sugarcanes. Det kan vi. Så ved du godt, hvordan man laver kage? Ja. Det gør jeg ikke. Jeg kan ikke huske det. Nej, man skal bruge mælk. Man skal bruge mælk, og man skal bruge æg, Hvad? og man skal bruge sukker. Fuck, jeg har fået det perfekte sted at bygge hus. Det er sådan en rund bakke. Men det gør vi ikke nu, fordi nu har jeg lige bygget det, så glem det. Fuck, der er dyr her. Der er gris, der er kyllinger, der er køer. Der er lava her omkring. Og det uden af lava kan jeg lide det. Og hvis I undrer over hvilken server vi spiller på, så er det en af vores venner, så I får ikke IP'en, så glem med at spørge nu. Det er kun dem vi kender, der kommer herind. Og dem der får lov. Fuck, den gode skade på dig. Ja. Fuck den. Ja. Konen gjorde. Det var ikke mig jo. Det kan jeg da aldrig finde på. Skal du nogle fakler? Ja, jeg så at der var 45 i kisten. Jamen, der er nogen derovre. Jeg hugger det her over. Har vi sagt at vi kun må bruge TP til hinanden? Ja. Okay. Vi må kun bruge TP til hinanden. Hvis I har glemt det. Bare for en, ja. Og undskyld for baggrundsstøj, fordi der er nogle faggots. Der er lige bag, fordi der ikke er net på en fucking værelse. Men det er fint. Helt fint. Men ja, det er ikke noget at gøre ved lige nu, du. Men så kan vi bruge den samme undskyldning hver gang, at det er til konfirmation. Ja. Fuck, der er mange køer her. Og når jeg siger køer, så mener jeg bitches. Og når jeg siger bitches, så mener jeg piger. Og når jeg siger piger, så mener jeg damer. Og når jeg siger damer, så mener jeg hekse. Nej. Nej, så begyndte det. Alle pigerne, de er jo beautiful. Alle sammen. La la la. De er jo simpelthen bare så søde alle sammen. Undtagen dem, der bare har fundet på at stikke en ned med en kniv. De er jo syge, sammen. Det har min kæreste gjort for mig engang. Eller ikke rigtigt, men... Hvad? Jeg har ikke gjort det rigtigt, men... Hvad mener du med... Hvornår? Ja, Simon, det er sådan noget, jeg har. Du finder altid de syge bitches. Ja, jeg fandt Siri i går. Og ja, I ved ikke hvem det er, men det var ekstremt lige meget. Ja. Private life, ja. Altså. Jeg er faktisk ikke engang færdig med huset. Så ja. Jo, du er det. Nej. Der er noget, jeg har gjort forkert. Hvad? Jeg skal bygge det pænere. Ja, okay, det er jo ikke noget, du har gjort forkert. Det er jo bare, hvordan du har bygget det selv.
Nå, ja, men det var noget sådan, det passer sammen med den nedre etage også. Nå. Jeg skal fandme ikke bo i et fucking klamt hus. Det der hus, som jeg har lavet, det er nok lige så stort som vores. Ej. Jeg har en villa. Ej. Der er en fucking creeper der. Tror du sej, hva'? Fuck. Kan du springe, hva'? Fucking køler. Der skulle den så. Fuck, der er kul her. Spurt. Kurt. Kom til byen spurt om en yoghurt. Spurt. De mor kunne ikke komme ned i bad. Hva? Spurt, svær. Jeg siger. Spurt, smart. De mor kunne ikke komme ned i bad. Spurt svart lukket. Hvilket er? Hvilket er, at jeg skulle lukke. Yes. Yes. Kan du være, hvad jeg fandt? Diamond. Ja, okay, det fandt jeg også bare op på jorden. Iron. Nej, de hvide træ. Okay. Skulle du bruge det? Jo. Jeg skulle. Er det lige meget nu? Nej, vi kan bruge alt det træ. Jeg hugger bare kul. Uden mad. Uden føde. Uden føde. Jeg har faktisk mange foder, men jeg gider ikke spise den rå. Spurgt sammen. Nej, jeg tipper lige over til dig, og så begynder jeg at gå tilbage til huset, og så sætter jeg det derind. Jamen, du ved ikke engang, jeg ved ikke engang, hvor fuck huset er. Nej. Det kan jeg se. Jeg kan være op på den her bjergtop ting. Så kan jeg 100 pc det. Det kan jeg ikke. Vi bor... Fuck, der er meget af det der hvide træ. Vi boede i den der summe ting, ikke? Derovre. Der. Men så er det jo det, vi skal. Jeg nakker lige den her ko. Fordi den er en ko. Ha! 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 Nogle gange overgår jeg mig selv. Der er altså fucking creeper i. Det er lækker. Jeg kan fornemme, at der var en creeper lige her. Det er ved at være nat, Mathias. Nej. Dø din kylling. Ej, ja. Jeg kan ikke sprinte. Nej, det vil blive nat, og vi er ikke hjemme. Jeg gider ikke. Jeg godt kunne spise kage lige nu. Det er altså i Minecraft, ikke? I Minecraft. Nej, i England. Nå. Jeg har faktisk fået en mega god is her tidligere i dag. Jeg har fået kage tidligere i dag, men... Der er nogle der er lava. Hvad der laver det her? Jeg kan ikke Så er det finde... cola på vej dernede, og kæft, den er dum. Hvad? Og jeg kan ikke lide at være her. Har du fundet huset? Nej, der er zombier. Og hvis I ikke ved det, så bruger mig og Nej! Mathias den samme texture pack. Ja. Nej. Oh my god, det er ikke bare ikke blive værre. Jeg er 2 sekunder efter døde. Jeg tror, jeg dør. Der er edderkopper. Gå ud. Gå væk fra mig. Au. Gå væk. Hvordan kan edderkop svømme? Det giver jo ingen mening. Jeg dør om 3, 2, 1. Jeg har et halvt liv, og jeg kan ikke... Må man godt skrive skråstreg back. Ja, det er ikke det. Hold TP til mig. Har du fundet det? Ja. Kom nu. Ind i den fucking dør. Ind af den fucking dør. Luk Jeg den har et dør. halvt liv tilbage. Spis noget med. Ja. Forlad os ikke. Jeg vil dø. What the træde bøf. Jeg har selv taget det ind.
2 sekunder, min far kan Wow. Så kan jeg sidde og underholde jer. Nå, hej guys. I dag skal vi hedde Jørgen. I dag skal vi simpelthen bare gøre alt muligt lort. Yes. Og jeg har Mountain Dew ved siden af mig, og jeg kan ikke engang bevæge min hånd. Særligt kunne du tro, de der bøffer der, for jeg er pisse. Ja, jeg har heller ikke noget. Nej, men så kan du godt tage noget. Hej. Baggrundsstøj. GG. Du skal nok overleve. Ja, overleve eller jeg smadrer. Jeg putter lige det her kul i. Så laver de det her hvide træ om. Men jeg har sagt, hvorfor vi er i så høje level. Ja, det har I, det sagde vi først. Okay, jeg glemmer det med hurtigt. Det skal så da det gøres. Nej, jeg er inde i døren. Jeg er inde i døren. Har jeg sagt, at jeg har fået en... Ja, det har jeg. Fuck, jeg glemmer hurtigt. Jeg er syg. Nå, nu skal jeg lige lave det der lort om, som jeg sagde, jeg ikke havde lavet om. Men yes, vi slut igen nu. Hvad? Skal vi smutte? Allerede? Ja. Fuck, Vi hvor har sygt. set flag til oplevet. Jeg har en 4. Men vi vil sige, jeg tror, de holder mit svær i hånden i stedet for en bøf. Jeg har en kylling. Ja, vi vil sige, vi vil sige tak for i dag. Jeg kan vente lige med at slutte. Okay. Vi skal have armor først. Simon, er det ikke? Nej, det er jeg ikke. Vi slutter alligevel. Her. Her er dit armor. Tak fordi I så med. Værsgo. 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 Sådan der. Tak fordi I så med, folk. Husk at like, unlike, og hvis I unlike, skriver I kan gå bedre. Skriv en comment, og subscribe. Og skriv hvorfor I gør det. Yes. Yes, sir. Skriv hvorfor I liker, og hvorfor I unliker. Ja. Men farvel alle sammen. Farvel og se med i næste episode af Minecraft. Hej hej. Hej hej.